velkommen til EU News. I øjeblikket snakkes der meget om, at den danske regering vil spare 2 milliarder kroner med forringe statens uddannelsesstøtte SU. Spørgsmålet er nu, om det skyldes en sag omkring SU, som Danmark tabte ved EU-domstolen, som omhandler, at udlændinge, som kommer til Danmark for at studere, skal have ret til den samme SU, som de studerende danskere har. John Dyrby fra Socialdemokraterne har udtalt sig. Hvad er grunden til, at I fra Socialdemokraterne har været med til at nedsætte SU'en? Jamen altså, de studerende nu til dags, de kan og skal komme hurtigere igennem deres uddannelse og lade være med at trække tiden så meget, som de gør nu her i dag. De skal altså komme ud på arbejdsmarkedet og tjene deres egne penge, så de kan klare sig selv. Vi har Christian Tulsendal fra Dansk Folkeparti med på telefonen. Christian Tulsendal, I er jo jeres parti imod samarbejdet med selve EU, men for samarbejdet med hele Europa. Hvad synes I i jeres parti om det? Ja, jeg mener jo, at denne situation er dybt kritisk og giver et godt billede af, hvilket samfund vi er på vej imod, grundet denne EU-samarbejde. Denne lov er vi tvunget ind i og har stort set intet haft at sige. Alle pile peger mod, at EU er på vej mod et føderalistisk styre, hvilket ingen danskere om muligt kan mene er, hvad vi ønsker for det danske samfund. Man burde have klare fordele ved at være indbygger i sit eget land, og hvert land bør sørge for egne uddannelsesmuligheder. Vi taber vores uafhængighed til EU. Herimod mener mange, at denne nedskæring måske bunder mere i, at EU har bestemt, at alle udlændinge, som kommer til Danmark, for at studere, skal modtage SU'en på samme niveau, som danskerne gør i dag. Jeg står her med Peter Pag fra Juridisk Fakultet på Københavns Universitet. Og hvad er din mening om, at SU bliver skåret ned? Jamen, jeg mener, at regeringen skjuler, at de er tvunget til at betale udlandske EU-studerende samme SU, som danskerne får i dag, fordi at det vil betyde nedskæring, da de samme penge skal dække over flere mennesker. Og hvad kræver det så for de udlandske studerende, som kommer til Danmark for SU? Jamen, de skal blot have et arbejde, inden de starter på deres uddannelse. Tak til Peter Pag. Nu er spørgsmålet blot, om regeringen faktisk er i fuld gang med at indrette sig efter, at danskerne skal til at dele deres SU med et ukendt antal studerende fra EU, og prøve at skjule medlemskabets ulemper og konsekvenser. Tak for jer.